Hej, det her det er bare sådan en video, hvor at jeg vil vise, hvordan man installerer en texture pack på Minecraft forum. At der er nogle meget gode nogle. Det er i hvert fald der, jeg plejer at hente dem. Og så går jeg ind under textures. Og okay, nu tager jeg bare den her, den øverste. Jeg kan jo også bare slette den bagefter, hvis det er. Så trykker jeg download texture. Og så plejer den at spørge om man vil dele deres hjemmeside på Facebook eller Twitter eller sådan noget. Men okay, det kom så ikke. Så trykker jeg, ja okay, der, please share. Så lukker jeg bare det. Og så trykker jeg download file. Start download. Og så så trykker jeg save and open. Se, I kan godt se, der går kun, det tager kun sådan 14 sekunder eller sådan noget. Så er det i hvert fald ikke, fordi det tager lang tid. Og så skulle den gerne åbne lige om lidt. Hvad fanden? Okay, jeg prøver lige at gøre det igen. Okay, så trykker jeg open. Sådan der, nu åbner den. Okay, og så herover skriver du skråstreg app data data og så snit der procenttegn igen. Procenttegn, det er shift 5. Og så går du ind i den der roaming, eller hvad den hedder, mappe. Og så går du ind under Minecraft. Og så under texture packs. Og så ligger der så alle dem jeg har. Og så tager du bare herfra. Og så what the? Der. Og så hiver den over der. Move to texture packs. Og hvad fanden? Der, så ligger den der. Og så så åbner jeg lige Minecraft. Og så går du ind under texture packs. Og så ligger den der. Jeg prøver lige at spille den. Det er meget nice ud. Multiplayer. Det er lyssvær. Grineren, og hvad er det? Hvad er det egentlig for net? Det er svær. Hvad grineren? What? Okay, men tak fordi I gad at så med, og jeg håber at det her vil hjælpe jer, eller at I lærte, hvordan man installerer
texture packs. Men tak fordi I gad at se med. Hej.